I min afdeling, det er kemikalie- og sikkerhedsrådgiverafdelingen. Der sidder vi og laver sikkerhedsdatablader og rådgiver kunder om, hvorvidt det er farligt at håndtere kemikalier og hvilke forholdsregler de skal bruge. Det kan være i form af arbejdspladsvurderinger eller andre spændende ting. I vores afdeling har vi også noget, der hedder vedligehold. Det vil sige, at vi har en stor bunke kunder, hvor vi har overtaget deres sikkerhedsdatablad, og hvor vi holder øje med, når der kommer nye lovgivninger. Så skriver vi det ind og opdaterer deres sikkerhedsdatablad, og så sender vi ud til kunden og siger, nu er der kommet nye lovgivning, vi har opdateret jeres datablad, de er her, så værsgo. Og det synes jeg faktisk er en rigtig fed opgave at kunne sidde og arbejde med, fordi man er på pulsen, man er i lovgivning, de nye grænseværdier, og man hjælper. En af de fedeste ting, vi har op i HSE-afdelingen, det er vores databehandlingsprogram, som hedder CHESS. Det er det, hvor vi bruger til at lave både sikkerhedsdatablade. Det bliver brugt til at lave transportdokumenter til når kemikalierne skal transporteres fra et sted til et andet. Så kan man få transportdokumenter, der skal ud til lastbilchaufføren. Og så kan det også lave de her arbejdspladsvurderinger, så man kan gå ind og vurdere, om det er farligt at arbejde med specifikke kemikalier, og om man skal have åndeværn på, eller briller, eller man bare kan nøjes med handsker, og så videre. Så det er, hvad vi laver i min afdeling.